Christiania, jeg vil altid elske dig. Du har altid været der for mig. Loyalitet går begge veje. Christiania, vil jeg altid forsvare det sted i landet jeg helst vil bevare. Der er blevet kæmpet for sagen i over 30 år. Selvom politikerne bliver ved med at stikke i vores sår. De sender panservogn for at lave kaos. De laver om på loven for at prøve at tage os. Men det er svært for dem at fjerne en hel familie, der er født parat og har helt sikkert viljen til at gå igennem vand. Og helt sikkert ilden. Hvor langt vil du gå, hvis du kæmpede for viden? De prøver at indspærre folk, men kan ikke kontrollere. Selvom de anholder masser, vil der altid komme flere. Drengene fra Randestenen, som står kamufleret. Brødrene bag trammer, der stadig motiverer. Brændeasræder i flammer til systemet saboteres. Varmer vores hænder ved tønden, står og observerer. Christiania, jeg vil altid elske dig.